Klokken er 13, og velkommen til vores webinar, som Erhvervsrådet har taget en initiativ til. Et webinar, hvor vi kigger lidt på, kan vi sige, ledelsesrollen i den tid, som vi er i lige nu. Faktum er jo, at vi står i en situation lige nu, som i virkeligheden ingen af os har prøvet før. Nogle har sammenlignet med finanskrisen, som vi jo også godt alle sammen kan huske tilbage fra 2008-2009. Men alligevel er den her situation, som vi står i lige nu, anderledes. Jeg tror, vi alle sammen ude omkring i virksomhederne har et meget stort fokus rettet imod vores medarbejdere, imod vores kunder, leverandørerne, vores omsætning, vores likviditet, hvordan vi kan gøre brug af forskellige hjælpeordninger, hjælpepakker, der kommer fra regeringen osv. Men det er også vigtigt i sådan en tid her, at vi fokuserer på ledelsen. Og jeg tror, vi alle sammen i den her tid skal grave rigtig dybt i ledelsesværktøjskassen og i virkeligheden måske finde helt nye værktøjer frem. Og i den forbindelse er jeg rigtig glad for, at kan byde velkommen til Hans-Henrik Okstrøm, som har lovet og er sprunget til med kort varsel, kan man sige, og har lovet at prøve at dele med os nogle af de refleksioner og tanker, Hans-Henrik han gør sig omkring, hvordan man griber fat i ledelsesrollen i den situation, vi står i lige nu. Hans-Henrik skal nok få lejlighed til lige at præsentere sig selv, men jeg kan jo godt sige, at Hans-Henrik han har en lang ledelseshistorik bag sig og fungerer i dag som selvstændig virksomhedsrådgiver, og jeg er sikker på, at også Hans-Henrik har nok at se til i de her dage. Men jeg er glad for, at vi alle sammen lige har kunne hive lidt tid ud af kalenderen til at mødes på den her, i hvert fald for os, lidt utraditionelle måde, men det er måske også en af de værktøjer, vi lærer os i de her dage, at nye digitale løsninger, og det tror jeg, vi kommer til at bruge også fremad, når vi er på den anden side af corona. Rent praktisk skal jeg lige sige, inden jeg skyder bolden over til Hans-Henrik, at der kan stilles spørgsmål undervejs. Vi har godt nok lukket alle jeres mikrofoner derude, så i højre side af jeres skærm lige nu, der er der sådan et lille kontrolpanel, og der kan I skrive et spørgsmål, så kommer de ind hos mig, og så skal jeg nok sidde og bringe dem frem og stille dem højt undervejs. Jeg ved også fra Hans-Henrik, at I kan stille lige nøjagtigt de spørgsmål, som falder jer ind. I vil forblive anonyme undervejs. Jeg skal nok lade være med at nævne jeres navne. Den eneste, der kan se jeres navn, det er altså mig. Så også hvis der er noget, man sidder og brænder ind med, hvor man måske ikke lige vil have sit navn ud i forhold til en udfordring, så stil den. I er anonyme. Det kunne også være, at I i virkeligheden sidder med en rigtig god idé, at I selv har noget inspiration, I vil dele med andre, så skriv det samme sted. Så skal jeg også nok sørge for at få det læst højt, så vi kan dele vores erfaringer. Det tror jeg også er vigtigt i en tid som den her. Til sidst, inden jeg giver bolden over til Hans-Henrik, vil jeg lige sige, at de slides, den præsentation, som Hans-Henrik han kommer til at gå igennem, den deler vi med jer alle sammen her bagefter. Vi optager også hele seancen og deler et link med jer, så I har mulighed for at gense eller dele med andre, hvis I synes, det giver mening. Så fra min side, inden jeg går ind i rollen som facilitator og sørger for at styre spørgsmålene, så endnu en gang rigtig hjertelig velkommen. Og Hans-Henrik, endnu en gang tak til dig, og jeg spiller bolden over til dig. Ja, tak. Og goddag alle sammen, der har meldt sig til. Og jeg vil også lige starte med at sige tak til Erhvervsrådet for, at I deltager og stille de her ting. Andet, der er jo en række webinar, som man kan slå op i og lade sig inspirere af. Jeg håber, I vil modtage det her som ikke en facitliste, men en slags inspiration til, hvad kan man gøre, når man nu sidder i en ledelsessituation, hvor der jo egentlig er en klar krise. I øjeblikket bliver der talt meget fysisk tilstand omkring virus, men det jeg har hørt fra sundhedsmyndighederne, det er, at man nu også kommer til at tale meget om den mentale tilstand for medarbejdere og ledere i den næste tid. Og det tror jeg bliver rigtig, rigtig vigtigt at forholde sig til.
Udover det er vigtigt, så vil det også på sin vis være lidt udfordrende, fordi meget af det er jo noget, vi måske ikke sådan helt har prøvet før. Og så alligevel tænker jeg, at meget af det, tror jeg egentlig, I går og gør i dagligdagen. Men måske er der rart nok lige at få sat lidt rammer omkring det. Så det er mit håb, at I vil modtage det på den måde. Så skal jeg lige se her. Jeg skal jo selv flytte lidt rundt på noget her. Yes. Ganske kort om mig. Jeg er 61 år, og jeg har siddet i Nordea i mange år som områdedirektør i Midt- og Vestjylland. Og i dag har jeg siddet i en række bestyrelser nu i de sidste 4-5 år og bor i Herning. Jeg har en lille firma med XO Ledelse, hvor jeg forsøger at bidrage med indspark og hjælp på ledelsesfronten i forskellige virksomheder rundt omkring. Hvorfor hedder det XO? Det tror jeg lige i dag godt vil sige hvorfor. Det hedder det, fordi det står XO, det står for ekstraordinær, men det kan også stå for extra old. Og grund til, at jeg lige vil holde fast i extra old, så er det fordi, jeg tror faktisk ikke, der er ret meget ledelse, der sådan er noget nyt af. Men måske mere nogle nye ord omkring det, nogle nye billeder af det. Men holdningerne til ledelse, tror jeg måske nok i den grad har været igennem mange år været næsten det samme. Så derfor valgte jeg at kalde det XO-ledelse, altså både ekstraordinær ledelse og extra old. Ekstraordinær ledelse er nok det, der bringer os frem til det gode resultater. Indholdet her i dag vil være, jeg vil tale lidt om lederens egen hverdag, altså jeres egen hverdag, men også ledelse af andre. Hvad er det, vi har et ansvar for? Lige pludselig ser vi jo mere end nogensinde med et ansvar for nogle mennesker, der måske er meget usikre på fremtiden. Hvad vil det sige at drive selvledelse? Og også lidt hjælp til dem, der arbejder hjemmefra. Lidt omkring, hvordan vi kommunikerer, hvordan motiverer vi, og hvem kan hjælpe mig, altså dig. Og så er der nogle ting, vi skal huske. Og I kan jo betragte det her som lidt en checklist til jer selv, en gang imellem, for lige at slå op på og se, hvordan ser det hele taget ud. Krisehåndtering. Jeg tænker, at nogle af jer måske op i hovedet kan genkende det billede lidt der, at lige pludselig så sker der en hel masse, og det ringer, og det bimler, og det bamler, og hvad er det, jeg gør ved det, og hvordan er reglerne, og jeg skal komme efter dig. Så uanset hvor erfaren vi er, så er det her en udfordring, vi alle har nu, som vi egentlig ikke har prøvet før. I hvert fald ikke rammen for det. Og ledelse er i den grad meget mere vigtig end nogensinde før. Det er nogen, der er nødt til at gå foran, når vi skal vinde en krig. Og derfor må vi hjælpe hinanden, og ikke mindst vores medarbejdere, for at det her det kan lykkes. Og så skal vi for at kunne hjælpe vores medarbejdere, er vi nødt til at hjælpe os selv. Og det kommer jeg lidt mere tilbage til. Det jeg vil bede jer om som ledere, det er at bevare nogle ting. Vi er nødt til at bevare optimismen. Vi er nødt til at tro på, at det her er en ende. Også inden for en overskuelig fremtid. Vi er nødt til at sende signaler ud omkring, at det her det klarer vi, hvis vi står sammen. Det gælder også om at bevare et godt humør. I ved alle sammen godt, at når det er sådan, at der er et godt humør, så smitter det, og der er et dårligt humør, så smitter det også. Vi har ikke brug for at få endnu mere dårligt humør spredt ud blandt medarbejderne, og blandt ledergruppen og andre interessenter. Lad os nu prøve at arbejde på at vedtage, at humøret skal være i orden. Jeg tror faktisk på, at det kan man vedtage. Det er også vigtigt, at vi holder nogle mål for øje, og det kan godt være, at de skifter lidt over tid nu, men det er vigtigt, at vi sammen med medarbejderne har nogle mål, vi gerne vil nå. Det kan være en antal kunder, vi vil ringe ud til, det kan være mange andre ting. Det kan være nogle opgaver, vi vil have løst, det kan være hvad som helst. Men få lavet nogle mål undervejs, så måske skal de skiftes hen ad vejen. Men det skal bevares, de mål. Sammenholdet skal bevares, og hvordan gør man det? Det kommer lidt tilbage til om lidt. Og lige sådan overblikket er rigtig, rigtig vigtigt for en leder at have. Og det har jeg også nogle indspark til, hvordan man eventuelt kan gøre det. Der er nok to faser, som jeg lige vil give et par ord med på vejen. Og måske er der flere faser. Men den første fase i sådan en krisesituation her, det er jo, at vi hurtigt finder ud af, at der er en masse praktiske opgaver, vi skal have løst. Både som ledere, men også som medarbejdere. Der er nogle forretningsmæssige foranstaltninger. Har jeg likviditet nok? Hvad er reglerne? Hvad siger kunderne? Og skal jeg lukke helt ned? Hvad skal jeg gøre? Og det, man samtidig oplever, og det tror jeg, mange af jer kan genkende, det er faktisk, at medarbejderne i sådan en situation, i de fleste tilfælde, er konstruktive.
for at finde nogle løsninger sammen med os. De er faktisk også forholdsvis rolige ved situationen. Nogen har den der måske lidt svært ved at se, at det her det er alvor, men de er rimelig rolige omkring tingene. Nogle medarbejdere bliver ret handlekraftige, kommer med gode idéer lynhurtigt og siger, at det er sådan her, vi gør, og jeg giver det lige en ekstra tand, og jeg bliver lidt mere fleksibel på det her område. Og I vil også se, at sammenlagt er det faktisk en, der vil vise sig en modenhed i deres opførsel. De vil blive kreative, og de vil blive hjælpsomme. Når der er gået et stykke tid, så kommer vi nok ind i en fase 2, og det er jo svært at beskrive, hvor overgangen er til fase 2. Men når psykologien den begynder at fylde mere og måske spiller os et lille pus, hvor vi selv som ledere måske bliver usikre, hvor vi selv som ledere også bliver utålmodige, og derfor det der med at bevare humøret, optimismen osv., bliver sværere og sværere og mere og mere udfordrende, jamen så er det virkelig, vi skal prøve at gå tilbage til at finde ud af, her er jeg nødt til at spille nogle roller, her er jeg nødt til at gøre det, således at det ikke spreder sig. Og medarbejderne vil formentlig i fase 2 og længere hen i forløbet her, begynder at opleve, at de selv bliver sådan lidt svært ved at se, hvad kommer der til at ske i fremtiden nu. De bliver uforudsigeligt for dem. De bliver måske endda frustreret. Nogle af dem sidder hjemme. Det er også nyt for mange. Nogle af dem sidder hjemme med noget del af familien. Nogle kan ikke komme ud. Nogle har måske været i karantæne, og hvad ved jeg. Så frustrationen, den kan godt komme frem. Og her har vi en opgave som leder at få øje på den, når den sker, men også at få den talt igennem, således den ikke breder sig alt for meget. Utrygheden vil uværligt komme til at stige, og vi vil komme til at se nogle reaktioner fra nogle medarbejdere, og måske endda også fra os selv, der er både irrationelle og uhensigtsmæssige, og det bliver vi nødt til at være opmærksom på og prøve at forberede os bedst muligt på. Og derfor vil jeg godt prøve lige at røre lidt ved lederens egen hverdag, altså lederens egen hverdag, helt ned på jorden. I forhold til sig selv, men også i forhold til medarbejderne. Hvis vi lige deler det op og begynder at tale om lederens egen hverdag i forhold til sig selv, altså lille mig, hvad gør jeg? Jeg vil anbefale, at I får en struktur på jeres hverdag. Jeg kommer lidt tilbage til, hvad jeg mener med det. Jeg vil også anbefale, at I har en kalender, og det har I alle sammen. Men læg nu alle jeres opgaver ind i jeres kalender. Både dem, der ligger på mailboksen, dem I har nede i skuffen, dem der ligger over i bunken. Få nu lagt ind i kalenderen og prioriteret dem og finde ud af, hvornår det er vigtigt, at jeg gør noget ved dem. Det er meget, meget vigtigt, at vi har et overblik, og det kan vi kun have et sted. Vi har ikke overblik, når vi har ting til at ligge i både kalender, mailbox, bunken, ned i skuffen og over i hovedet. Ind i kalenderen med det hele. Prøv også at kigge lidt på, hvad der er vigtigst for mig. Det kommer også lidt tilbage til. Og så prøv at skabe noget hjælp der, hvor du kan få den fra. Det er ikke alt, vi kan selv, og det er heller ikke alt, vi skal selv. I ved udmærket godt, hvor I kan få hjælp til de steder, hvor I selv ikke er alt for stærke. Og så drejer det sig om at skabe et personligt overskud, og det er her, det mentale kommer ind. Vi bliver nødt til som ledere at have et personligt overskud, og det er der nogle tricks til, hvordan vi kan skabe det, og det kommer lige tilbage til om lidt. Men det er ikke kun os selv, det handler om. Det handler jo også om vores medarbejdere. Uanset om de sidder hjemme, eller de sidder på kontor, eller de er ude i hallen, eller hvor de er. Vores medarbejdere skal I sørge for, også for struktur i hverdagen, at de også får en masse kommunikation omkring, hvad der foregår. Kom også lidt tilbage til. Og at de har forståelse for de ting, der skal ske. Det må I skabe forståelse for, og det gør I via kommunikation. Men også at få talt det godt igennem om, hvad er det forventninger, vi har. Både I har som ledere til dem, men også hvad de har til jer som ledere. Få nu det talt af. Og ikke kun én gang. Det skal tales af mange gange i løbet af den her periode, vi går ind i. Prøv at være fleksibel. I ved udmærket dem, der sidder hjemme. Der er måske nogle af dem, der har børn, der render og undskyld udtrykket og forstyrrer dem i deres arbejde. Men vi bliver nødt til at være fleksible for at få helheden til at fungere. Og det tror jeg, I alle sammen er allerede. Men prøv at tale det godt igennem, således medarbejderne ikke sidder og får en knude i maven over, at jeg får ikke lige lavet det, jeg skal, fordi det er det. Prøv at prikke hul på de problemstillinger, der eventuelt kan være, som gør, at medarbejderen skal have lidt fleksibel hjælp. Og så kør med en åben kalender. Lad nu medarbejderen også have en kalender, som de jo formentlig har mange af dem i dag, i hvert fald der, hvor det er en god idé, at have en åben kalender, eller i hele taget en kalender. Undskyld. Der er det vigtigt, at den er åben, så
du kan se dem. Hvad er det, de har prioriteret? Hvad er det, de gerne vil? Fordi så kan du også nemmere snakke med dem omkring de ting, som måske brænder på. Din egen hverdag, der snakker vi jo lidt om, jeg talte lidt om det der med strukturen for dig. Altså helt ned på jorden, venner. Start dagen, og det er start, jeg mener med det, det er, vedtag med dig selv, hvornår starter jeg? Er klokken 7? Er klokken 7.30? Eller hvornår er det? Og så gør vi det hver dag. Og inden vi starter, der er der også en start, nemlig ligesom når du normalt har, altså har en normal dag. Du skal op og have din morgenmad. Du skal op og have din sunde morgenmad. Du skal måske endda have lidt motion på en eller anden måde. Og du skal måske også have et bad, så lige du er klar. Sørg nu for at køre det fast i rutiner. Det er meget, meget vigtigt. Når arbejdet er startet, så er det også vigtigt, at vi får taget stilling til, hvad er det for nogle ting, som vi meget gerne vil have lavet i dag. Få lavet en plan for dagen. Sørg for at få kommunikeret med medarbejderne. Det kan være, det er kl. 10 hver dag, det kan være, det er kl. 11 hver dag, eller hvornår det passer. Men sørg for at få lavet nogle faste frekvenser og faste tidspunkter med medarbejderne, så de også ved, hvornår de skal være klar. Prøv at kigge på dine egne opgaver, du skal have løst. Hvilken rækkefølge skal have lavet dem, og hvornår laver jeg dem? Er det fra kl. 11 til 14, eller hvornår er det? Og så er det kun der, du gør det. Husk at få din frokost. I dag har jeg talt med en leder, som ikke fik frokost i går. Han gik død sidst på eftermiddagen. Han kunne simpelthen ikke mere. Jeg tror, vi kender det alle sammen. Vi skal have benzin på motoren. Så frokost, sørg nu for at få det. Og igen behøver jeg ikke sige, at det bedste det er, den er lidt sund. Og så er der også en del af dagen som leder, der handler om opfølgning over for sine medarbejdere, men også over for sig selv. Følg nu op på, hvad der er sket i løbet af dagen. Hvordan I vil gøre det, det kan man gøre skriftligt, men man kan også gøre det mundtligt, altså ved at ringe ud eller kontakte folk på den ene eller anden måde. Og grunden til, at man skal følge op, det er jo ikke alene for at kontrollere, om de har lavet noget i folk. Nej, det handler lige så meget om at få givet ros og få givet en tilbagemelding, og hvis der er noget, de har kørt fast i, at vi får dem hjulpet videre. Det samme gælder også over for dig selv. Følg nu op på, om din dag er gået, som du har regnet med, eller så må du prøve at lære af det. Og så slutter dagen på et tidspunkt. Og hvornår I vil slutte den, det må I vedtage med jer selv. Men jeg synes, I skal forsøge at have et fast tidspunkt, også over for jeres familie i øvrigt, således at de også kan mærke, at der er ro omkring tingene. Klokken 17, klokken 18 eller klokken 16, det må I selv finde ud af. Men prøv at finde ud af at vedtage med jer selv, her er det slut for i dag. Lige et enkelt indspark omkring kalender. Jeg kommer nok til at gentage mig selv en lille bit smule, og gør det hurtigt til gengæld. Alle opgaver ind i kalenderen, e-mails, opfølgninger, I skal have gjort, det I skal have kommunikeret, og hvornår I skal gøre det, og hvilke møder I skal have gennemført. Alt skal ind i kalenderen, og det kan jeg synge en lang sang på, og jeg tænker alle sammen, det kan ikke være der, det skal alligevel flyttes rundt, og der er en masse undskyldninger. Nu siger jeg det bare, prøv lige at lægge alle sammen ind, alle opgaverne ind. Alle opgaverne, fordi så vil I nemlig finde ud af, om I har travlt eller I ikke har travlt. Fordi det, der er vigtigt, det er at lægge det på et tidspunkt, hvor det er nødvendigt at lave det. Please, prøv at tage den til jer. Hvad er så vigtigt? Jeg prøver lige at gå ind her med en enkelt kommentar, der er kommet undervejs. Ja. Som jeg tænker passer meget godt til noget af det, du lige har været igennem her. Og det er en af deltagerne, som kan man sige, deler egne oplevelser fra den her periode med os og skriver sådan her. Vi har faste møder hver morgen i tre niveauer. Øverste ledelse først. Det gør, at alle bliver opdateret hver dag, og det giver tryghed og fungerer super godt. Faktisk bedre end de dage, hvor vi er sammen på kontoret. Mm-hmm. Ja. Så er jo i virkeligheden en understregning af det, du har stået og sagt her, at der er altså nogen, der har prøvet det af, og det fungerer. Og det, jeg lægger mærke til, det er også, jeg tror, jeg hørte i hvert fald, det blev sagt i den kommentar, at udover de er faste, og der er en rækkefølge, så er der formentlig også sat tid af, altså hvor lang tid de må tage. Og det her handler jo ikke om timers møder, det kan jo sagtens være minutter møder, altså noget, der ikke tager særlig lang tid, men alene det at få kontakten, den betyder uendelig meget. Det er jeg glad for, den kommentar der, det passer fuldstændig. Jeg skal lige trykke på de rigtige knapper. Der. Hvad er så vigtigst for mig? Ja, det er jo egentlig meget logisk, det jeg prøver at sige nu, og I tænker nok, det er banalt, men jeg vil alligevel lige at røre lidt ved det. For at man kan prioritere sin egen opgave, så er man jo tvunget til at forholde sig til det spørgsmål, hvad er vigtigst for mig nu og på længere sigt?
Det er umuligt at prioritere, hvis man ikke ved, hvad der er vigtigst. Og der er jeg også nødt til lige at give en lille, sådan lige, en lille indspark. Og ikke nødvendigvis, hvad der er sjovest at udføre. Jeg taler om, hvad der er vigtigst, og ikke hvad der er sjovest. Og vi har en tendens til, når vi er presset, at så tager vi de opgaver, vi nemmest ved, hvordan vi skal løse først. Men det er ikke nødvendigvis de vigtigste. Det vil jeg bede jer om at tænke lidt over. Hvad er vigtigst for mig? Er det dine medarbejdere, er dine kunder, leverandører, likviditeten, hjælpepakker osv.? Ja, det vil jo være meget forskelligt fra firma til firma, fra leder til leder, men det vil også skifte undervejs. Men jeg er nødt til at sige til jer, at jeres medarbejdere for mig vil stå meget øverst hele tiden. Enten et eller to lige på de enkelte dage. Fordi det er jeres medarbejdere, der skal sørge for, at vi kommer helskindet igennem også. Det er meget, meget, meget vigtigt, at de føler sig værdifulde, og for det er de. De er værdifulde, og det skal de mærke. Du er her også. Du er som leder også samtidig nødt til at tage stilling til, hvad der kan vente. Altså, vi kan jo ikke nå det hele altid og hver dag. Så I er nødt til også at vælge noget fra. Og der er en tendens til at sige, at jeg skal nå alt det her, og så skal jeg også nå det her. Men I må forholde jer til sådan helt lavpraktisk, hvad kan jeg egentlig nå, altså i tid? Og så må I prøve at lægge noget andet til side, og det er derfor, det er så vigtigt at få prioriteret. Det giver jer faktisk mentalt overskud, når I har ro på den del af det. Og så prøv at bruge mest tid på de ting, som I selv kan påvirke. Altså fokus på det, vi selv kan påvirke først og fremmest. Lad nu være med at bruge en time hver dag og diskutere på, om Sundhedsstyrelsen skulle have testet en person mere eller mindre. Det er ikke det, det handler om. Det handler om, hvad vi selv har fokus på, og det er det, I skal bruge tid på, og det er der, I også vil føle jer mest værdifulde som leder. Jeg har på indspark til jer, hvem kan hjælpe dig som leder. Jeg er afhængig af, hvor man sidder hen i hierarki i en virksomhed. Jamen, ser man øverst hierarki, så vil jeg jo klart anbefale, at man også inddrager sin bestyrelse. Der kan være nogle personer i bestyrelsen, som kan hjælpe en med det ene, og nogle andre personer med noget andet. Om ikke andet, så kan vi i hvert fald tale med dem. Og det er rigtig vigtigt at have nogen at tale med i øjeblikket. Også at det, I sidder, måske er meget i tvivl om, hvad skal vi gøre ved? Hvad gør jeg ved det her problem? Hvad skal jeg lade være med? Og så videre. Så bestyrelsen også ligesom er klar over, hvad det er, du tænker, hvis du ser øverst i hierarki. Du har din ledergruppe. Sørg for, at ledergruppen får talt godt sammen omkring udfordringerne. Sørg for, at ledergruppen er alene med hinanden omkring opgaverne. Og sørg for, at I føler jer som et team. Og du kan også få hjælp med medarbejderne. Der sidder jo masser af medarbejdere i de forskellige virksomheder, som faktisk ved mere end lederne, og godt for det. Så lad dem nu få lov til at komme til, og lad dem nu få lov til at hjælpe. De vil meget gerne. Det kan også være kollegaer, der går og står konkurrenter. Jeg tror også, der kan være nogle konkurrenter, man kan tale med omkring nogle fælles problemstillinger. Det tror jeg ikke, der sker så meget ved, for de er jo anerkendt situationen. Venner, bekendte og familien. Ja, hvorfor ikke? Og så har jeg lejet en revisor, bank, erhvervsrådet, erhvervshuset, branchen. Der er mange steder, man kan få noget hjælp og støtte i den her svære situation. Og i øvrigt kunne du også være leverandør og kunderne. Undskyld. Hvordan skaber man personlig overskud? Ja, jeg ved godt, jeg har nævnt noget af det, men jeres søvn er vigtig. Og det ved I alle sammen udmærket godt. Det er vigtigt at få den søvn, man hver enkelt har brug for. Om det er 5 timer, 6, 7 eller 8 timer, det er meget forskelligt. Men sørg nu for at få en ordentlig søvn. Sørg for at få noget sund mad. Og sørg for at få noget motion på den ene eller den anden måde. Og gerne i frisk luft. Og jeg går ikke på kompromis med Sundhedsstyrelsens anbefaling. Slet ikke det, jeg snakker om. Men der, hvor det er muligt, sørg for det. Det er meget, meget, meget vigtigt. Sørg for at få struktur i din hverdag. Og sørg for ind i din kalender at sætte tid af til at bekymre dig. Fordi det der med at sige, at vi ikke bekymrer os om situationen, det kan vi ikke lade være med. Selvfølgelig kan vi ikke lade være med det. Men vi kan ikke gå og bekymre os 24 timer. Prøv nu at sætte et kvarter af eller en halv time, hvor du tillader dig og sætter dig og bekymrer dig om tingene. Det er helt okay. Men til gengæld tror jeg også, at hvis man sætter sig tid af til der, så kan det godt være, at det ikke fylder lige så meget, når man ligesom, undskyld udtrykket, måske føler sig færdig med at bekymre sig. Det er i hvert fald værd at prøve. Det er også vigtigt, at I holder nogle pauser. Lige for ro i hovedet. Lav en kabale, eller lige slap af på en eller anden måde. Få overblikket igen, og prioritere om igen måske. Der kan være sket meget. Husk at uddelegere de opgaver, der kan uddelegeres.
de andre, de kan lige så godt som jeg selv. Og i øvrigt, hvis de ikke er vant til opgaven, jamen, så skaber I også udvikling, og I skaber også medarbejdere, der føler sig mere værdifulde, fordi de får nogle af jeres opgaver. Sørg for at uddelegere alt det, der kan uddelegeres. Det er meget, meget vigtigt. Og så brug det, du er god til. Der er en masse, I er gode til, men der er også noget, som I er knap så skarpt til. Og lad nogle andre komme til på de områder der, så I ikke får et personligt underskud i den sammenhæng. Sagt med andre ord, når I har været ude at flyve, selvom det måske ikke er så meget i øjeblikket, men der får vi jo altid at vide, at man skal tage iltmasken på først ved sig selv, før man kan hjælpe andre. Og det er det billede, I skal se i den her sammenhæng. Udover at I skal hjælpe jer selv, så skal I også hjælpe medarbejderne faktisk til de samme ting. Altså det der med at sørge for, at de også får en struktur i hverdagen. Få dem inspireret til det. Få lavet nogle forventningsafstemninger med dem. Således, som jeg sagde før, at de ved, hvad de skal lave, og de ved, hvornår de er færdige, og hvad der er okay. Og meget gerne lade dem kende din kalender også som leder, sådan at de kan se, hvad det er, du går og laver, og hvad er, du har gang i. Det er meget vigtigt, for ellers bliver vi mystiske. Og specielt dem, der sidder hjemmefra, der slet ikke kan se os. Og så få sat nogle mål. Sørg også for, at medarbejderne de kommunikerer med hinanden. Prøv at få lavet et forum, hvor det kan lade sig gøre. Nogle gange kan man gøre det på selve arbejdspladsen, men der vil også være situationer, hvor det skal gøres over nettet på en eller anden måde. Det kunne også være telefonmøder. Og så lad signalere, at du er fleksibel i den her situation over for de enkelte medarbejdere. Få aftalt opfølging med dem, hvordan og hvornår, og der burde have stået også, hvorfor. Og det handler ikke om de laver noget eller ikke laver noget. Det handler om at vise interesse over for dem, og ikke kontrollere dem. Undskyld. Individuelt. Og til teamet, når vi snakker kommunikation. I vil skulle kommunikere meget, og det er nogle af jer, der garanteret at være gode til gennem tiden, og skal bare fortsætte med det, men der er måske også nogle af jer, der lige skal kommunikere op i tid, hvis jeg må bruge det udtryk, og i antal gange. Og det er både til den enkelte, men det er også til teamet. Sørg for, at der er faste tidspunkter, hvor I gør det, og gør det ofte. Lyt til, hvad de siger. Det er meget, meget vigtigt, at de føler, at der bliver lyttet til dem. Det er ikke sikkert, at I kan hjælpe dem på alle områder, men I kan i hvert fald hjælpe dem ved at lytte til dem, og så prøve at sige, hvad I kan gøre noget ved, og hvad I ikke kan gøre noget ved. Prøv at være empatisk, forstående. Prøv at være rolig og positiv, og samtidig med det, så også at være beslutsom, for det har de også brug for nogle ledere, der tør at tage nogle beslutninger, uanset om de er rigtige eller forkerte, det viser sig først bagefter som regel. Og så prøv at være så nærværende, som I nu kan være i overført betydning. Det er meget vigtigt, at vi er nærværende. Optimistisk og rosende. Ros nu for pokker. Der er altid noget at rose for. Kig efter det. Alle har brug for ros i øjeblikket. Det giver energi, og det giver lyst til at fortsætte og tage den næste dag også. Og så alligevel både være tydelig og ærlig omkring situationen, vi står i. Både som medarbejder, som leder, men også som virksomhed og måske som branche. Det kan ikke hjælpe noget, at vi putter noget ind under stolen eller under gulvtæppet. Sig det, som det er. Det er meget det nemmeste. Og så kan I høre det også huske det. Og når vi kommunikerer, så er jeg ikke sikker på, at det kun er business og forretning, vi skal snakke med dem om. Det kunne også gerne være andre ting end lige det. Der er kommet en kommentar ind også, at jeg lige får lyst til at læse op nu. Ja. Så byder være hudløs ærlig i kommunikationen over for alle kollegaerne, også selvom informationerne ikke altid er positive, og samtidig sikre, at alle forstår informationen. Og det får måske så mig selv lige til at reflektere lidt over den del, og det er, at den her kommunikation er jo i den her tid anderledes. I mit eget tilfælde, så har jeg jo 9 mennesker siddende på 9 forskellige hjemmekontorer. Så det er en anden form for kommunikation, vi bruger lige nu. Og der kan jeg kun opfordre til, at man bruger de her forskellige digitale hjælpemidler. Så det ikke kun er via telefon, vi kommunikerer. Altså det at bruge forskellige, om det er Skype eller Teams eller nogle af de andre værktøjer. Det der med, at vi får et billede på af hinanden, det giver altså noget i kommunikationen imellem mennesker. At vi også i bund og grund kan se hinanden i øjnene. Det er ikke sikkert, at vi lige nu kan stå fysisk over for hinanden,
men jeg tror, det er vigtigt, at vi også stadig ser hinanden og ikke kun lytter til hinanden. Det kan ikke siges bedre. Det er meget vigtigt, og det er en fin kommentar, der blev sendt ind der. Sådan skal det være. Det er ikke noget forkert i det, det er helt rigtigt. Ja, jeg tror, at det her, det er så til medarbejderen. Ja, hjælp medarbejderen til. Den har vi haft, kan jeg se. Så det du ikke, det er det, der gør mig forvirret. Motivation. Sørg nu for at give dem nogle opgaver, der giver mening for dem. Det går jeg også, I gør i hverdagen. Men det kan godt være, at der er nogen, der har fået lidt andre opgaver, men så er det vigtigt at forklare, hvorfor de skal løses. Men også sørge for, at de kan løses, og også af personen. Det giver motivation for dem, det giver dem værdifuldhed. Igen forventningsafstemning på det, der skal udføres. Følg op med interesse og ikke som kontrol. Ja, det har jeg talt om flere gange. Tilbagemeldinger hver dag. Det anbefaler jeg så meget som muligt. Tilbagemeldinger til medarbejderne. Åben, ærlig og empatisk dialog. Det var det, du lige nævnte nu også igen. Og så er en ting. Sørg for at fejre nogle succeser. Om de er store eller små, det er sådan set ligegyldigt. Men vi har brug for at fejre noget nu. Vi har brug for at se ind i noget, vi har lykkes med. Og det må I så finde som leder, eller opfinde, er lige ved at sige. Altså, der må være nogle ting, som man kan sige, at det var rigtig godt. Og så masser af ros og taknemmelighed for indsatsen. Den skal I altså få ud, både skriftligt og mundtligt, til jeres folk. De har brug for at vide, at det er okay, det vi har gang i, og det de gør. Så husk, 3 gange kommunikation, det betyder sådan set bare, kommunikere 3 gange så meget, som I er vant til. Evaluere undervejs. Spørg medarbejderne, hvordan synes I, det går? Er der noget, vi skal lave anderledes? Og når vi er over den her virusperiode, så synes jeg også, I skulle sætte jer ned og spørge jer selv om, hvad har vi egentlig lært af det her? Er det noget, vi kan bruge i fremtiden? Således at den her lidt udtrykket, er måske ikke så godt, men alligevel er trælse situation, den måske kan bruges positivt på længere sigt. Husk humøret, optimismen, og husk på at tro på, at det her det kan lade sig gøre. Tro på, at vi kommer igennem. Det er meget vigtigt at signalere det. Og det med sejrene har jeg nævnt, teamet, husk teamet, og husk at sige tak, og så ros, ros, ros for pokker. Og så synes jeg, I skal overraske medarbejderne der, hvor det kan lade sig gøre. Det kunne være en lille gave af en eller anden art. Det kunne være en sang fra lederen, de synger ud til medarbejderne. Det kunne være lavkage, det kunne være, nu ved jeg, de brænder ind med blomster i øjeblikket rundt omkring. Der er mange muligheder for at overraske medarbejderne med et eller andet, og det ved jeg, de bliver glade ved. Det er slet ingen tvivl om, og det virker. Ja, det var mine ord i den her sammenhæng, men jeg er klar over, at meget af det, jeg har sagt, det kender I fuldt ud. Så det er forhåbentlig for mange bare en reminder om, at det her det er nogle ting, der skal gøres nu, som er meget vigtige i den her prekære situation, vi er inde i. Tak. Tusind tak for det, Hans Henrik. Der er kommet en kommentar ind, og den kunne jeg ikke have udtrykt bedre selv. Hans Henrik, det er super rent og klart. Tak for det, er der en, der skriver her. En rigtig god pep talk og guideline. Og det er jo i virkeligheden, som du selv indledte med at sige, det er måske ikke, fordi værktøjerne er så nye, men der er måske nogle værktøjer, der lige i den her situation skal støves lidt af og findes frem igen. Og så er det måske noget omkring vægtningen af at bruge de her forskellige værktøjer. Som du selv siger, kommunikation gange 3, det er en anden disciplin i den situation, som vi er i lige nu. Og i en situation, hvor der kan opstå usikkerhed, altså den psykologiske effekt, som du også taler om, Hans Henrik, der er det nødvendigt at kommunikere endnu mere, end man måske sådan går og gør i hverdagen. Der er selvfølgelig stadig mulighed for at dele egne erfaringer eller stille spørgsmål til Hans Henrik eller til mig selv på den sags skyld. Jeg kan så starte med at sige, at hvis der er nogle af mine kollegaer, som lytter med her, så skal jeg nok love jer ikke at sende en sang. Vi må se, om I ikke kan finde på et eller andet. Det tror jeg, I vil betakke jer for. Jeg kan også godt dele en anden anekdote. Jeg ved ikke, om I så glimtet i øjet på Hans Henrik tidligere, da han nævnte en leder, som ikke fik sin frokost i går. Det skal ikke være nogen hemmelighed, at det var mig. Hans Henrik og jeg talte sammen tidligere i dag. Og man ikke I alle sammen har oplevet det, at på et eller andet tidspunkt, så kører batteriet simpelthen tørt. Det oplevede jeg helt fysisk i går. Så det er vigtigt at tænke sig godt om i den her situation.
fordi vi er mange, som skal yde en stor indsats i den her fase. Det ser ikke ud til, at der kommer flere spørgsmål ind eller kommentarer. Så synes jeg som ikke, at vi skal tage mere af hinandens tid. Han har sagt, det må være et udtryk for Hans Henrik, at det har været tydeligt og klart. Og tusind tak, fordi at du sådan lige brugte en halv times tid på at minde os alle sammen om, hvad det er for nogle værktøjer, som vi kan tage i anvendelse lige nu. Hos Erhvervsrådet, der vil vi jo løbende forsøge at holde jer orienteret. Det gør vi via vores hjemmeside, det gør vi via vores nyhedsbreve, men også at tage det her medie noget mere i brug, altså webinarerne. Vi sender om et øjeblik en invitation ud til et webinar på fredag, hvor vi tager fat på de her forskellige hjælpepakker, som i de her timer bliver udmøntet. Vi forventer at få yderligere information omkring lønkompensationsordningen senere i dag. Og der har vi lavet en aftale med BDO, som vil hjælpe os igennem at forstå de her pakker, og vi håber, at vi kan gøre det så konkret som overhovedet muligt, men det er jo, som vi har sagt flere gange undervejs de sidste uger, at vi asfalterer vejen, og det gør vi jo alle sammen, mens vi kører på den. Som jeg startede med at sige, så deler vi Hans Henriks slides og også optagelsen her efterfølgende. Og jeg tror lige, jeg vil se, der kom lige en lang kommentar her, jeg lige skal have fundet frem. Jeg prøver lige at læse den op for jer alle sammen. Jeg synes, det er udfordrende med de forskellige opfattelser af, hvad der er farligt i disse covid-19-tider, og hvad der er ok. Der kan være forskellige opfattelser af, om det er ok at være fysisk til stede i virksomheden. Undskyld, hvis lige teknikken driller mig lidt. Være fysisk til stede i virksomheden og løse praktiske opgaver, hvor alle anbefalede sikkerhedsforanstaltninger selvfølgelig er opfyldt. Nogle medarbejdere ønsker kun at arbejde hjemmefra, selvom medarbejderen er helt uden symptomer, ligesom sine kollegaer og andre er helt ok med, hvis sikkerheden er i orden. Begrundelsen for et fravær kan være, at medarbejderens barn ikke er helt frisk, og medarbejderne er bange for at være covid-19-bærer. Der kan opstå nogle konflikter på kryds og på tværs af virksomheden på den konto, og ikke mindst i den kommende tid, når opgaverne skal genoptages ude i virksomhederne. Jeg tror, der er mange virksomheder, der ønsker at kunne få testet deres medarbejdere for covid-19, så dem, der ikke er syge, kan genoptage arbejdet. Så længe vi ikke kan det, tænker jeg, at regningen sendes videre til os ude i virksomhederne. Jeg er helt sikker på, at det her det er en kommentar fra en virksomhedsejer, som jo oplever det her på egen krop, og der er ingen tvivl om, og du kan måske kommentere lidt på det, Hans Henrik. Jeg synes, det er også noget af det, du har været inde på, altså den psykologiske effekt i det her. Hvad er det for nogle bekymringer? Og i en tid, hvor vi har snakket om kommunikation, så bliver der kommunikeret ikke bare som i virksomheden, ikke bare fra os som ledere og til medarbejderne, men der er jo rigtig meget kommunikation ellers i samfundet via medier og andet, som et eller andet sted også er med til måske at puste til en frygt. Har du så nogle bemærkninger til det, Hans Henrik? Nej, ikke andet. Jeg tænker, at det er en relevant kommentar, der kommer ind der, fordi vi kommer jo til at se, at medarbejderne reagerer på forskellige måder, og vi vil jo også komme til at se, at der er måske nogle medarbejdere, der er misundelige på hinanden, og ikke kan forstå, hvorfor de må være hjemme, og jeg ikke må, og så videre, så videre. Så det er ikke uden problemer, det der kommer til at ske hen ad vejen. Det er meget enig i, så forstår jeg i hvert fald det, der blev meldt ind der. Jeg tænker bare, at, og jeg siger ikke, at det her det er en fuldstændig 100% løsning, men jo mere man kommunikerer om de her ting, jo mere man får skabt forståelse og får lavet nogle forventningsafstemninger i virksomhederne, jo større chancer er der for at få nogle færre problemer. Men jeg siger ikke, at det er løsningen på alting, fordi der er noget, vi ikke sådan helt har hånd på, og heller ikke opdager, før det er for sent. Så jeg forstår udmærket godt indsparket, og det er svært. Det er svært. Jeg vil sige tak for spørgsmålet og kommentarer, der er kommet undervejs. Tak til dig, Hans Henrik, og tak til alle jer, der logget ind og fulgte webinaret her. Tak for i dag, og pas rigtig godt på jer selv og hinanden derude. Selv tak.